Vi står her med nummer et på verdensranglisten, Jon Stenild, med sin fantastiske hest Eilifur. Og nu har du også gjort det fantastisk til det her stævne, Aros Gate Event. Og du har jo selv fortalt på de sociale medier, at du nåede det her magiske 8-tal i fem gang. Kan du fortælle, hvorfor det er så enormt magisk, det tal? Jamen, det er jo magisk, fordi det er så enormt højt. Og fordi at der er kun en, så vidt mig bekendt, er der kun en anden hest, der har opnået det i en udtalelse. Så det er jo mega stolt på. Stolt over, og jeg har jo også været tæt på det sidste år. Jeg reddet lige under 8. Så det, at kunne gøre det nu her, var en stor ting. Jeg havde også en god vedtur. Jeg havde en fantastisk oplevelse, eller en følelse på banen i går. Det hele, det spillede. Nu er du også verdensmester, og kan du prøve at sætte nogle ord på, altså det, der driver dig? Der er jo et land, der driver os alle sammen, når vi gider at ride på de her heste og bruge så mange penge og så meget tid på det, som vi gør. Men hvad er det, der driver dig? Er det karaktererne? Er det mesterskaberne? Er det placeringen på verdensranglisten? Det driver mig at være sammen med hesten, som det allervigtigste. Og så driver det mig i mit samarbejde med Eilifur, driver det mig at prøve at se, hvor langt man kan trække det, hvor godt man kan gøre det. Og så driver det mig at prøve at gøre det måske en lille smule anderledes. Og prøve at ride med så stor en lethed som muligt. Og uden spænding. Og uden... ja, uden spænding og uden at gå på kompromis med det, som hesten trives med. Og det er meget med, at jeg hele tiden rider på noget, en afspændthed i hesten, fysisk, og en afspændthed mentalt for hesten, men egentlig også for mig selv. Og når jeg sådan siger, at det er en rejse for mig, og sådan noget, så mener jeg det faktisk, fordi det for mig er jeg ændret hele min måde at se heste på, og tænke heste på, når jeg rider ham her, men når jeg ser andre ride, så anskuer jeg simpelthen hesten på en anden måde, fordi jeg er så optaget af samarbejdet mellem hest og rytter og spændingsniveauet mellem hest og rytter. Hvor gammel er Eilifur, og hvor mange år har han været din? Eilifur, han er 12 år, og jeg har haft part i ham, fra han var 6, og jeg tilrede ham, da han var lige blev 4 der i vinteren. Så jeg kender ham jo rigtig godt. Nu har du reddet mange andre heste end ham. Kan du sige, selvom det måske er svært at sætte ord på, kan du så prøve at sige nogle ord om, hvad er det, der gør ham så speciel? For han er jo en meget, meget speciel hest. Han er jo han har jo et fantastisk sind, og han er en meget, meget rolig hest, og samtidig er han en meget opmærksom hest, som gør, at han kan rides for meget små hjælpere. Og sådan som stævne og gangartest, så er han specielt, fordi han er så enorm altid i hans gangarter. Han er meget stærk i alle gangarter. Som er meget stærk i alle gangarter. Og det er sjældent at have fem gængere, som er så stærke i alle gangarterne, så samtidig have den her fantastiske pas, han har. Og det er sådan hele pakken, han har, for det både er sindet, der gør, at han er så meget med rytteren, og så er det gangarterne, som er så gode. Han har en fantastisk smidighed, og den her enorme skridtlængde, som måske er det allervigtigste karaktertræk. Og så har han jo også hans looks med sig, han ser godt ud, så han har ligesom hele pakken. Men det er en kombination af hans sind og så hans naturlige store skridtlængde, vil jeg sige, der gør ham ekstra speciel. Nu på et eller andet tidspunkt, ikke? Og nu siger vi så til Eilifur, du skal ikke høre efter nu, Eilifur, men på et eller andet tidspunkt, så skal han være en afløser. Og det er jo nogle meget store hestesko, den næste hest skal udfylde. Har du noget i kikkerten, og tænker du, at det overhovedet er muligt? Jeg tænker ikke, det er muligt at finde noget, hvor man skal sammenligne den med Eilifur. Nej, men jeg har mange spændende heste på vej, og jeg glæder mig meget til lige så stille at få dem ud på banerne. Og det er så småt begyndt på i år, og håber på, at næste år så bringer jeg nogle flere heste med. Men jeg har ligesom sat bånd på mig de sidste par år, og har brugt meget energi på at have ham med, og sat et meget stort mentalt fokus på at have ham med, og koncentreret mig rigtig meget om, at sørge for, at vi ligesom lykkes bedst muligt. Og det kan måske også en af grunden til, at det har kunne gå så godt, som det også gør. Og netop støt går fremad. Når nu engang om mange, mange, mange år, når han ikke skal være stævnæst mere, hvad skal han så lave? Jamen altså, han er jo outsest mest alt. Så han er fuld gang med at servicere hopper, og bedækket på vejen i traileren, da vi tog afsted, og der står en hopper og venter på ham, når han kommer hjem. Så han er meget populær som outsest. Og hvad kan du sige med sikkerhed, at han altid bliver hos dig, eller hvis nu jeg kom med en meget stor pose penge, kan jeg så købe ham? Det kan du ikke, nej. Som jeg har sagt en gang før, man selv er ikke gode venner. Det er godt at høre. Til allersidst kunne jeg godt tænke mig, hvis det er muligt, at du kunne sige noget om, hvad har du lært af ham i forhold til det der bånd, man laver med hest og rytter på det niveau, hvor I rider?
Altså, det er jo ikke noget, som sådan, jeg som sådan jo lærer af ham, men jeg lærer jo i processen med ham. Og min tanke har jo hele tiden, min starttanke har været, da jeg på et eller andet tidspunkt tænkte, at han var dygtig, så formulerede jeg en sætning for mig selv, der hed, at den her hest har kun den begrænsning, jeg sætter for ham. Forstået på den måde, at jeg var nødt til at dygtiggøre mig for at få det fulde ud af ham. Og på den måde, altså hvis jeg har hele tiden haft den sætning som hele tiden fundament for alt, hvad jeg har trænet og gjort. Og det har jo gjort, at jeg har sat meget, meget store krav på det, jeg selv har lavet. Og jeg er jo i dag en helt anden rytter, end jeg var, da jeg startede med ham. Og der har den sætning, den har jeg stadigvæk. At det er ikke sådan, at jeg siger, at nu er jeg mega god. Jeg har stadigvæk sådan, hver gang der er fejl, så er det mig, der laver fejl. Hver gang der er et eller andet, så er det mig, der ikke lykkes med at få reddet på den rigtige måde. Og det har i hvert fald, og jeg er meget ærlig omkring det overfor mig selv, så at sige, at jeg hele tiden sådan prøver at sige, at det skulle aldrig have skyld langt hen ad vejen. Det er noget management, eller det er noget ridning, og det er bare en vigtig ting, ligesom at have med i sin egen tanke og ridning. Nu har jeg også været så heldig, at jeg jo startede ham, så derfor er der, altså altid, hvis der er lavet fejl på ham, så er det mig, der har lavet fejl på, og det har jeg jo prøvet at lade være med at gøre. Og selvfølgelig har jeg også lavet fejl på ham, men jeg har været meget, meget systematisk, jeg er meget, meget målrettet i min træning. Jeg har været meget ærlig over for mig selv, så jeg ikke aldrig har skudt skyld på andre på andet. Jeg altid har sagt, hvad kan jeg gøre for, at eventuelle udfordringer, at de bliver ændret. Også fordi hver gang der har været, det har gjort, hver gang der har været nogle fejl på en eller anden måde, så er jeg blevet lidt dygtigere på det. Hesten er blevet lidt dygtigere. Jeg har tænkt, det skal ikke ske igen. Og det har været meget sådan, over for mig selv, meget ærlig med at sige, hvad kan jeg gøre, for det ikke sker igen, i stedet for at skyde skylden på dommerne, vejret, banen, whatever. Til allersidst, er der nogen, der underviser dig? Ikke som udgangspunkt, nej. Jeg er meget inspireret af rigtig mange ryttere. Jeg synes, vi har fantastisk mange meget dygtige ryttere. Samtidig er jeg også meget inspireret af at se masser af ride, hvor jeg tænker, sådan vil jeg ikke gøre. Og så min allerstørste sparringspartner er jo min hustru, min kone Sisse, som jeg sparer med, som er en meget, meget stor del af det her, og uden hende, så vil jeg slet ikke være noget så langt, som jeg er. Tusind tak, og vi glæder os meget til at følge jer fremover. Stor fornøjelse.